Vi har tilsat aktiv NS siden 2011 i fortanken, industrifortanken, for at stabilisere gasproduktionen. Vi har ikke tidligere kunne udnytte alle råvarerne optimalt, fordi det gav problemer i processen. Efter vi i en periode har anvendt en aktiv NS, har vi haft nemmere ved at anvende alle vores råvarer og fået en optimal gasproduktion. Vi kører med et forholdsvis højt kvælstofsindhold i vores rødningstanke, og det gør, at det kan være svært at styre gasproduktionen. Men med tilsætning af aktiv NS har vi oplevet, at produktionen er blevet mere stabil. Vi følger gasproduktionen nøje her på Blåhøj Energiselskab, og vi kan se, at ved tilsætning af aktiv NS kan vi nemt forøge produktionen med både 10% og 15%. Vi vil helt sikkert kunne producere mere biogas, men det vil medføre udgifter for os. Vi producerer kun den mængde, som biogasmotoren kan forbrænde. Aktiv NS vil være en af de faste råvarer, vi vil bruge til at putte i fortanken for at gøre biomassen mere homogen. Hele biogasprocessen er lettere at styre ved at tilsætte aktiv NS. Omrøringen gør også lettere, og dermed kommer nogle af udgifterne tilbage